Dumme idiot lyder søn Jørgen Leitner, gudfordømte nar, bogsamlende støvspisende rotte, gammel bastard, røvhoved, idiot, avatar af skøen, største klovn i cirkuset, grint ud af byen, cowboy, lyder søn Jørgen Leitner. Stop med at fastgøre mig, når jeg snakker om Jørgen Leitner. Jeg hader ham så meget. Hvorfor har han så mange fucked up bøger? Hvorfor besluttede han sig for at knalde omkring og finde ud af? Bare lad dem løs. Er han død? Er han en bastard? Han har sådan en visceral effekt på mig. Ikke engang i rummet har jeg aldrig set denne mands ansigt, men jeg ved, at han har verdens værste skæg. Hold dig væk fra mig. Hvis jeg kom i himlen, og Gud sagde, at Jørgen Leitner ventede på mig derinde, vil jeg pisse på Guds fødder med det ene formål at blive sendt ned igen. Hvis jeg skal forholde mig til, at Jørgen Leitner taler et ord personligt på stemmen i podcast, vil jeg ikke kun lukke fanen. Jeg vil slette mit bogmærke på trods og være nødt til at gense hele serien igen. Bare for oplevelsen af at kunne springe over alle de gange, hvor han er nævnt eller er i live. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg hader ham så meget. Han samler på bøger, men jeg er bare vred, fordi jeg er Angie. Han må hellere have en fucked up baghistorie for at forklare det her. Hvis han bare er et rigt røvhoved, der er fan af creepypasta, og vil have IRL-versionen, så vil jeg gå græsat. Har bare fået en bog til at dræbe en mand, for hvis ikke, vil jeg få ham til det. paypal.com/jeg fucking hader Jørgen Leitner. Episoder, der engang er om ham. Vagt nævnt, hvad der måske skulle være hans bibliotek, og jeg gik fra den. Hvor fanden er Jørgen Leitner, hvis han stadig er i live? Jeg vil så inderligt ønske, at han ikke var. Brænd den gamle mand. Jeg vil slå Jørgen Leitner, og hans triste, skrøbelige gammelmands kvistknogler vil simpelthen gå af i flage under min episke, enorme kødknytnæve. Og han vil gå i opløsning, indtil det eneste, der er tilbage, er i den sidste bog, han altid har haft med ham, med titlen "Nu har du fucket op" på gammel jiddisch. Jeg trækker ikke vejret. Jeg hyperventilerer på det tidspunkt. Jeg håber, der er givet en dato for, hvornår Jørgen døde eller vil dø, så jeg kan gøre det til en påmindelse på min telefon. Hver dag, en gang om året, vil jeg se den og gøre alt andet end at vise respekt for den mand, der havde så mange fucked up, hvis ægte bøger.